Hej og velkommen til endnu en video. I håber om stadig at hjælpe jer med jeres nytårsforsæt og håber eller sådan at gøre det nemmere for jer at give nogle redskaber til, hvordan I skal overkomme forskellige problemer. Så er der nu en video i forhold til mad. Nu har jeg lavet et fuldbody-program til jer, og jeg har givet jer mine bedste tips til, hvordan I skal undgå, at jeres nytårsforsæt går i vasken. Og i dag der skal jeg så vise jer mine bedste tips og tricks til, madpakkeløsninger. Hvad skal du have med på farten? Hvad skal du have med som snacks? Hvad skal du have med til frokost og sådan nogle ting. Så nu går vi lige ud, og jeg går igennem mit køleskab. Jeg viser jer sådan de typiske grøntsager, jeg laver. Hvordan en nem måde sådan at få grøntsager ind i sin hverdag. Og så de mellemmåltider, jeg plejer at få med. Og så det, jeg skal have til frokost i dag, det kan faktisk bruges på lidt forskellige måder. Og man kan gøre lidt forskellige ting med det. Og så er det fantastisk nemme madpakkemuligheder. Så det er egentlig det, der skal ske lige nu. Så er jeg kommet ud i mit køkken, hvor jeg lige har noget stativ, så jeg gør kameraet til stå. Og så lige se, jeg gør bare sådan en lille side note, så er det fredag. I dag, hvor jeg lavede den her video, og det er, jeg laver faktisk normalt mad om søndagen, fordi så har man forberedt til ugen, og det synes jeg bare virker mega godt. Men som sådan en start, så når jeg laver madpakkemuligheder, så har jeg altid, hvis jeg sådan skal afsted, for eksempel så skal jeg tit i skole om formiddagen, og så skal jeg ned på arbejde nede i Repeat, og man kan se altid efter hvad dag det er, og hvordan jeg har mulighed for at spise frokost og mellemmåltider, så er det lidt forskelligt, hvad jeg tager med. Men meget typisk, så har jeg altid en mellemmåltid med, sådan en formiddags måltid, så har jeg som regel altid noget frokost med, og en del af min frokost er en masse grøntsager, fordi typisk så er jeg faktisk god til bare sådan at tage lidt en nem løsning med, så jeg tager en eller anden form for brød med, eller noget af den stil, og så tager jeg en helvedes masse grøntsager med, og så har jeg noget hummus-agtigt noget med, eller noget falafel, eller noget i den stil. Så det er sådan mit go-to i hvert fald. Typiske grøntsager, jeg tager med, som er nemt at spise, kan for eksempel være sådan helt tomater her. Det er jeg ret stor fan af. Jeg synes, det er super lækkert. Hvis man skal have noget nemt, og så tager det jo, det tager ikke noget tid, det er jo bare at gå over og købe den. Og så har du den klar. Så det er en ting, jeg bruger. Nogle andre ting, jeg også rigtig bruger, som egentlig også bare er ganske normale grøntsager, altså sådan de mest gængse, det er gulerødder, som jeg egentlig bare som regel tager med sådan her. Eller også nogle gange, det er sådan, jeg er ret dårlig til sådan noget, men jeg er sådan en type, der måske ikke er så god til at forberede grøntsager, så det er sjældent, jeg faktisk overhovedet skyller dem, det burde man nok gøre. Men skyller dem så, og så skal jeg dem ikke engang ud. Jeg bider faktisk bare enderne af, når jeg har med. Peberfrugt har jeg ret tit med som sød. Jeg kan godt lide de her søde peberfrugter. Jeg synes, de er ret lækre. Og der plejer jeg bare lige at, hvis jeg forbereder dem hjemme, så skal jeg bare lige toppe dem af, og så skal jeg de der kerner ud, og så er det egentlig det. Agurker tager jeg med sådan her, fordi dem kan jeg bare godt lide at æde. Sådan der. Så det er sådan mine typiske grøntsager med. Jeg plejer egentlig bare at fylde min stor skål. Og så har jeg noget, for eksempel det kan være falafel. Rigtig ofte bruger jeg faktisk bare dem her, som jeg lige varmer op, og så tager jeg dem med. Fordi hvis man så har noget rugbrød eller en anden form for brød, så kan man sådan mose dem på, når man varmer dem. Så bliver det sådan lidt, det synes jeg bare er lidt lækkert, og så kan jeg spise nogle grøntsager ved siden af. Og så har jeg egentlig fået ganske fint måltid. Det kan også være, at jeg nogle gange tager noget pikantost eller noget lignende med til at smøre under dem her. Fordi jeg kan godt lide snask. Altså jeg kan lide, når der er lidt snask at spise. Noget andet, jeg laver rigtig meget, som jeg også har tænkt mig at lave, det er de bønner, som jeg bare smider i ovnen. Så har jeg sådan en spray her. Sådan en smørspray, som man kan få i Netto. Man kan også få dem med kokosolie, man kan få mange steder. For eksempel hos Proteinland kan man få dem. Sådan en kokosoliespray, og det synes jeg også er ret lækkert. Man kan også få olivenoliespray. Så plejer jeg egentlig bare at putte det på med noget salt. Og så i ovnen, så det bliver sådan lidt pomfritagtigt. Hvis jeg skal spise dem med det samme, må de gerne være ekstra sprøde. Men skal jeg først spise dem sådan dagen efter, så plejer jeg faktisk at lave dem sådan lidt bløde. Men det er faktisk sådan typisk mine sådan go-to grøntsager. Noget andet jeg også rigtig tit gør, det er enten at lave sådan en form for en bowl, eller sådan en tortilla, eller sådan en madpandekage. Og der kan man egentlig, det er lidt det samme, man sådan gør ved det. Jeg forbereder grøntsagerne. Så de bliver sådan her, så det er bare en masse det her, der er noget tomat, og noget agurk, og noget peberfrugt. Og gulerod, det er der her, og så putter jeg lidt sådan noget rucola i. Som jeg også bare køber sådan her. Så smager jeg den med picantost, sådan en tortilla pandekage. Den her tortilla wraps. Det er super lækkert. Så smager jeg sådan en med picantost, fordi det er ret lækkert. Og så putter jeg enten, så varmer jeg igen nogle falafler. Eller så har jeg, i går der lavede jeg lige præcis det her. Men det her det er bare løg, og så er det noget kød. Og det her det er det her, det man kender, det der naturlige hakket, som jo ikke er oksekød, men som bare er, sådan noget grøntsager, der ligner oksekød, smager lidt som oksekød. Så putter jeg faktisk som regel bare det her krydderi på, for jeg synes det smager så mega frækt. Altså det er jo så lækkert. Og det giver bare, det giver mig hele den her fantastiske følelse af et lækkert måltid. Og det her, det kan man også, det er faktisk nogle gange også, hvis jeg ikke har haft de her tortilla wraps, eller hvis jeg lige prøver at køre lidt low carb, hvilket jeg aldrig gør. Men hvis man nu gerne vil spise low carb for eksempel, så kan man jo droppe tortillaen, og så kan man bare,
smid alt det her i en skål, hvilket også er super lækkert. Så det er faktisk, altså det er sådan min go-to måltid, det er den her bowl. I sådan en bowl her, der kan jeg sagtens finde på også at tage noget græsk yoghurt med. Jeg har sådan en ret smart madkasse her, hvor jeg så i den her har alle mine grøntsager, og så kan jeg have mit kød her, og hvis jeg så for eksempel vil have noget pikantost eller noget andet med, så kan jeg det her i. Og så har jeg tit græsk yoghurt med som sådan, til sådan en bowl, fordi jeg ved ikke om hvis I kender de der mexikanske bowls, man kan få, så er der tit creme fraiche i, og så er der guacamole eller noget af den stil, og så er der noget ost. Og der er sådan en her ret smart til at have med. Men lige fra det her, sådan som man siger det, er selvfølgelig Sistema. S-I-S-T-E-M-A. Det er sådan typisk det, jeg faktisk laver. En gang imellem har jeg også taget, en scrambled eggs med, som jeg bare har smidt oveni i stedet for kødet. Og i en bowl har jeg også rigtig tit haft falafel med. Men mit go-to er virkelig bare sådan en masse grøntsager blandet sammen, og så enten i sådan en madpandekage, eller i en skål, og så eventuelt nogle bønner eller noget ved siden af også, fordi jeg spiser rigtig mange grøntsager, det kan jeg rigtig godt lide. Til en bowl kunne man også tage noget brød med, eller noget rugbrød. Man kunne også sagtens smide ris, couscous eller quinoa, eller ja, altså alle mulige forskellige ting i der. Kartofler kan man også have til. Der er rigtig mange muligheder i forhold til det. Så det er i hvert fald sådan det, jeg bruger mest. Til mellemmåltid, der er jeg ret stor fan af... Jeg har simpelthen glemt at få en milkshake med hjem, men der er sådan de her milkshake fra Barbels, som smager vildt godt, og der kan jeg godt være tilhænger af at spise sådan at drikke sådan en chokoshake, og så spise et æble eller en pære, bare ganske normalt æble. Og så typisk, så hvis jeg ikke får en shake, så får jeg tit den her white chocolate almond, som er min yndlingsbar i hele verden. Den fra Barbie, så får jeg den her, wow, hasselnødder nougat. Jeg vil være lidt sulten, så jeg ryster sådan helt, til at lave mad jo, som sagt. Og så sammen med et æble og nogle grøntsager. Eller så den her shake, som de også sælger, som jeg synes er rigtig lækker. Det er typisk de måltider, jeg får, og det jeg tager med som sådan madpakke muligheder, som snacks. Der findes selvfølgelig et hav af muligheder, men det er sådan det nemmeste jeg ved, og de bedste tips jeg har. Jeg plejer altid at søndag handle ind stort til hele ugen, og så laver jeg mad. Jeg laver som regel ikke mad til mere end 1 eller 2 dage, fordi jeg synes det er klamt at spise. Ej, det er også grimt at sige, men jeg synes ikke, det er ikke klamt, det er bare ikke... Jeg synes ikke, det er sådan super frækt at spise, eller super lækkert at spise måltider, som sådan har ligget i køleskabet i flere dage, så det er jeg ikke så stor tilhænger af. Men nu tror jeg egentlig, at jeg vil prøve at lave mig sådan en... jeg laver en wrap, og så laver jeg en masse bønner ved siden af, og det bliver det, jeg skal have nu. Så I kan jo lige se med her, når jeg laver det. Det meste er jo faktisk klar fra i går, så jeg varmer det nok bare og smider lidt pikantost i, og sådan. Så tror jeg, det bliver lækker. Så det er min frokost i dag, så skal jeg selvfølgelig have lavet nogle bønner i ovnen, fordi det smager fucking frækt. Jeg laver forresten mine bønner på 200 grader varmluft i ovnen, så det bliver mest lækre. Og så går jeg sådan og, og roder lidt dem en gang imellem, for at de bliver sådan ekstra lækre og sprøde over det hele. Så kan jeg bedst lide dem. Det skal godt lige sige, at jeg er jordens største snacker. Jeg snakker for sindssygt hele tiden. Og det er også derfor, jeg har sådan en halv milliard grøntsager med, når jeg tager i skole. Så, jeg har lige lavet både sådan en bowl, og så har jeg lavet den her tortilla. Så sådan her kunne en dag, sådan et mellemmåltid og frokost, meget veltid for mig. Enten så være sådan en bowl, hvor vi har det her kød noget, og så har vi grøntsager, lidt pikantost, og så kunne jeg finde på at tage noget brød med til at spise ved siden af. Det kunne også være falafel og så grøntsager og pikantost og så noget brød. Sagtens. Og ellers så sådan en tortilla her, hvor at det er pandekagen, og så er det køden eller falafelen, og pikantost, og så grøntsager og noget ketchup. Et mellemmåltid kunne, som sagt, meget passende være den her slags. Og så har jeg som regel altid bønner til, som så er ved at blive lavet herinde i ovnen. Jeg håber, I kunne bruge den her video. Jeg håber, I kunne bruge det her til at få lidt inspiration. Og I synes, at eller ligesom er klar til at gøre det selv og holde jeres nytårsforsæt om den her sundere livsstil. I har nogle spørgsmål, eller godt kunne tænke jer at se mig lave noget andet, eller sådan whatever. Jeg får faktisk en årstidernes kasse nu her, hvor jeg kommer til at lave en masse måltider. Dem kunne jeg sådan set også godt filme, hvis det var interesse. Men i hvert fald, så er I meget velkommen til at skrive
Og ellers så håber jeg, at I fik noget ud af videoen. Smid et like til mig, og abonner på min kanal, jeg bliver rigtig glad for. Og så en kommentar, vil jeg også synes var lækkert. Og skriv, hvis der er et eller andet, I tænker, der kunne være sjovt at se. Ja, det var alt for mig, så jeg håber, I har nyt at se med. Og have en god aften, dag, whatever. Jeg ved ikke, hvornår I ser det, men have det lækkert. Hej.